Hvorfor starter du på Lolland? Jamen det gør jeg, fordi det faktisk var den kreds i Danmark, der var færrest, der stemte i 2019. Altså de deltog simpelthen slet ikke i folketingsvalget en del af dem. Det synes jeg er et demokratisk problem, så vil jeg gerne ned og tale med folk om, hvordan de synes, det går med demokratiet, og hvorfor man vender det ryggen, og hvordan vi får genskabt tillid til politik og politikere, og allerhelst selvfølgelig tale om nogle af de konkrete løsninger, som jeg synes, vi har i Radikal Venstre, som man måske ikke kender så meget til på Lolland. For eksempel at få nogle flere varmepumper ud til alle dem, der er gasfyr. Dem er der en del af på Lolland. Hvad leder du efter? Ikke noget. Wow. Med forlov, hvad er det, I laver, unge mænd? Vi har en dårlig plan. Nemlig.